Min far spillede altid lidt tips og lidt lotto, lidt forskellige ting. Og så en dag, der introducerer han sig også for det. Og første gang, jeg spiller jeg 40 kroner. Jeg vandt 931 kroner som 9-årig. For dengang kunne man godt spille, når man var 9 år. Og det var totalt sindssygt. Det var totalt sådan vanvittigt. Og allerede der var der sådan et gen i mig. Jeg kunne bare mærke det der. Sådan, det første, jeg gjorde, var at gå ned og spille for det dobbelte. Spille for 80 kroner. Jeg havde først spillet for 40. Så allerede sådan... Så det var sådan lidt det, jeg blev sådan, det var sådan en familiær ting. Min bror spillede også, han tabte. Så jeg følte mig mega sej der, og det var bare sådan, okay, det her kan man jo blive rig på, tænker jeg, fordi 931 kroner, det var mere, end jeg havde, altså det var 10 gange så meget, som jeg nogensinde havde haft i min pengekasse, sparegris, hvad jeg nu havde. Og jeg siger det ikke til min far. Så det var den første sådan løgn, jeg fyrede af der, fordi så siger min far, hvor blev du af? Og jeg var bare lige udenfor, og jeg havde været i kiosken. Og så går han ned til vores kioskmand, som han er god ven med, og spørger, når man har min søn, eller er det her, når man har spillet, for han spiller for 80 kroner. Og allerede der kunne min far se, nå, ho, ho, ho. Og så udvikler det sig sådan, at det bliver til en fritidsbeskæftigelse, hvor jeg egentlig taber i længden, men det siger jeg ikke til nogen. Fordi når jeg vinder, så er det bare, hey, prøv at se, hvor sej jeg er. Men når jeg taber, så er det sådan, nå ja, fuck det, ned skraldspanden med den rivende over i stykker. Tusind bidder, ingen kan se, hvad det er, jeg har spillet for. Så det var sådan en eller anden måde at gøre sig sej på, selvom det bare var en ren illusion. Og det udviklede sig sådan, at jeg tror i en alder af 12 år begyndte at skylde min bror penge. Fordi jeg havde ikke en skid, jeg fik jo 20 kroner om måneden eller om ugen. Ikke? Så jeg havde ikke rigtig, så jeg begyndte at spørge min bror sådan, hey, fordi min bror, han var min modsætning. Jeg brugte rigtig mange penge, rigtig, rigtig oftest. Du ved, hvis jeg fik nogle penge, så skulle jeg bruge dem. Fordi hvad fanden kunne jeg spare op med en 20 hver uge, tænkte jeg sådan. Min bror han sparede op, og sparede de der 20 kroner op hver uge, brugte ikke penge på noget. Så ham kunne jeg låne af. og så skyldte jeg ham. Jeg lærte også nogen fra min skole at spille, og de vandt tit først, at de spillede også. Det var meget, meget mærkeligt. Meget mærkeligt ting der med, at både for mig selv og for dem, jeg kender, har de altid vundet første gang. Så det er blevet sådan, det er nærmest som, at de ved det på en eller anden plan. Sådan, når vi spiller nu, så vinder du første gang, og så er man bare på. Hvorimod, at hvis de havde tabt, så havde de jo ikke syntes, det var fedt. Jeg havde en ven, som jeg spillede med, hvor jeg havde bare sagt, det er sandsynligt, bla, bla, bla. Jeg ved alt om at spille, uden at jeg vidste en skid. Og han vandt første gang, og havde skrevet sådan online på sådan en messenger, hedder det. Andreas, han har fået mig til at vinde. Så siden da, der spiller han, tabte han sig. Helt samme historie som mig, men han stoppede sig. Også fordi, at han på ingen måde synes sport var spændende. Han synes bare, det var fedt med penge. Jeg husker første gang, at det blev rigtig pinligt. Det var... Da jeg skulle på en sommerhustur med nogle venner fra min folkeskole. Vi var lige gået ud af den, så vi var sådan venner nu. Hvor at jeg det ene år, der havde jeg ikke en penge med. Men jeg havde den lange kupon med. Og jeg sad bare og satte den kamp med Danmark mod Sverige. Det skulle blive 2-2, og alle havde talt om, at det ville blive 2-2, fordi det ville aftale spil. Og det blev den så. Og så var jeg sådan, yes, jeg har penge. Så næste år, det er på den samme tur, det siger så den ene, som var sådan ham, der mindst kunne lide mig. At man siger sådan, nå, tror I, André, han har penge med i år, eller bare en lotto-coupon? Og jeg var sådan lidt, åh, er det sådan, de ser mig? Sådan, shit, det var lidt mærkeligt, synes jeg.